Jeg går på VGIE, her i 9C, fyrer vi den max A, der er ingen der bærer af. Hver dag er som en drøm, fyldt med god ånd. Alle er glade, der er intet had, men for lige at sætte alt på plads, vil jeg sige, at efter skolen er lidt af et palads. Har plads til alle, kun få vil falde. Stærke venskaber er skabt, imens du ligger hjemme på din skole og kun får gab. Min roomie det er Nikolaj, han er faktisk okay sej. Vi spiser meget slik og drikker det der cola-drik. Hver morgen vi løber, og i Kvickly vi brænder og køber. Vi har masser af sport, og tro mig når jeg siger det er hårdt. Den her efterskole er ikke for tøse drenge, for idrætslærerne er strenge. Vi har det alt for fedt, og fællesskabet er bredt. Går i 9C, her på VGIE. Her er der ingen der slås, for jeg er ved til os. Undervisning er på din PC, så vi lærer noget om IT. Her er der ikke altid tid til ro, for vi har sport på højt niveau. I pausen kan du føre op for fed musik, slappe af og nyde den skik. Efter skolen er for fed, noget af det bedste jeg ved. VGIE 12 rappen, lyt nu bare til rappen. YOLO! Jeg går ind i C, her på VGIE. Vi skal løbe hver morgen, hvor vi skal hjem i form. En besked fra Tommy Forstander. Vi snakker, han fander. Fodbold jeg spiller, efter træning jeg chiller. Vi har meget sport, og hold kæft hvor det er hårdt. Jeg er glad når jeg kommer, og så har jeg penge i mine lommer. Når jeg ikke kommer til skole, ser jeg ned op på stuen. Anders først, Steve Langsson, han gør det med overhånd. Når jeg kommer hjem, skal jeg slappe af i min seng. Efter nogle uger på det dejlige sted, skal jeg mig have fred. Går ind i C, her på VGIE. Her er der ingen der slås, for jeg er blevet til os. Undervisning er på din PC, vi er der noget med IT. Her er ikke altid tid til ro, vi skal have et sport på niveau. I pausen kan du fyre på en fed musik. Slappe af, og det er dansk lyrik. Den skole er fed, noget af det bedste jeg ved. VGIE 12-13, det er bare til rap. Jonas and Marcus Production.